vi rammer ikke rigtig niveau i dag. Vi er meget, meget tæt på at slette klubben. Det er lort. Altså, det er jo hårdt at spille FIFA. Jo. Altså, det er jo, du ved, ikke? Det er jo det er draft. Der er ikke rigtig noget lavet i FIFA, andet end at bruge penge i shoppen, ikke? Du ved, det er 660 kr. Ind i, hvad hedder det, shoppen og connect the points, så man har råd til draft. Gameplay er dårligt. 59 MP. Der bare løber rundt, og så videre, så videre. Ja, det er det sædvanlige lort, og vi bør egentlig ikke gøre det. Altså, som jeg har sagt før, så er det bare et spørgsmål om tid, hvornår vi sletter klubben. Altså, er det i dag? Er det min uge? Er det 14 dage? Altså, hvornår er det? Ikke? Er det i april? Er det marts? Hvornår gør vi det? Ikke? Vi har jo næsten 0 views på kanalen, ikke? Så det er jo sådan lidt... Det er lidt svært... og ramme niveauet, eller så skal vi bare spille pro-klops hele tiden, og det er heller ikke rigtig sjovt, man får ikke rigtig noget ud af det, man skal ligesom gerne videre i livet med spillet, ikke? Og ja, der er ikke andre spil, jeg ligesom kan streame, så det er sådan lidt, det er sådan lidt gedelort, ikke? Det går, at vi streamer i aften, men jeg har sådan set ikke lyst, vel? Jeg har sådan set ikke lyst til at streame FIFA. Jeg har sådan set ikke lyst. Det er ikke sjovt. Altså, i dag vi kommer ind, vi skriver til en glad søndag, vi skal prøve at få noget positiv lækkerhed, fordi i går ramte vi ikke niveauet. Vi hyggede ikke rigtigt, men vi hyggede heller ikke i dag, fordi det er ikke sjovt. Gameplay er ikke sjovt. Det er fint nok at spille Foot Champs, og det er okay at spille Foot Champs. Fint nok at lige spille Enkel Rival igen, men gameplay er generelt bare ikke sjovt. Og sådan er det i alle FIFA. Sådan er det. FIFA er meget sjovt at spille i små doser. Måske spille 2-3 kampe ad gang, og så quit. Problemet er, at hvis du streamer FIFA, og du skal spille 2-3 kampe og quit, så streamer du i 40 minutter eller en time, og så slukker du streamen. Det er også derfor, de fleste, som streamer FIFA, jamen, de streamer lige Foot Champs, og så er det ikke mere. Men altså, man skulle gerne kunne streame FIFA, når man har lyst. Ikke kun, når der er noget i en game. Kun, når der er Foot Champs. Kun, når man skal kvalde. Ikke, så bliver det lidt kedeligt. Så det er det sædvanlige problem, og det er ligegyldigt, om man laver teams til lige af pakkeåbning, fordi det går, at vi bruger lige 6 lappemisser på det, men det var kun til 2 timer. Ikke? Og det, nå, okay. Det var det, ikke? Så ja, det er hårde tider i FIFA, det er det sgu. Og nu sletter vi ikke klubben lige nu, men det gør vi nok, altså det gør vi nok i dag, eller i morgen, eller et eller andet, der ved. Fordi det kan godt være, at vi kan ramme en lækkerhedsfølelse igen, med den dårlige følelse i FIFA, den kommer igen. For den er der hver dag i FIFA. Den dårlige følelse i FIFA, den er der hver eneste dag i FIFA, ikke? Så ja, det er lort. Til gengæld, så har vi tabt suten fuldstændig. Vi har ramt den gigante FIFA-depression. Det har vi jo sagt på kanalen, alt er lort. Det vi så har gjort, det er, at vi har ramt din Just Eat i kæften. Vi har ramt Just Eat, vi bestiller Just Eat første gang i 2 måneder, hvor lang tid det er. Så vi rammer lige en Just Fedme stream her, lige om lidt. Når maden kommer måske om 40 minutter, eller når det kommer, så rammer vi lige en Just Fedme stream, og så må vi se, om vi kan få... niveauet lidt op, ikke? Jeg tænker, vi sidder bare her, og så kun ikke, at vi just lige fedmeheden, ikke? Så kan jeg sidde her. Hey, hvad så, man? Ikke? Så kan vi lige sidde og lige æde lidt mad i 20 minutter, altså det tager, og så kan vi måske ramme noget pro-klops i aften, men altså, problemet er også i chatten, når vi har 10 viewers, og dem, der er der, det er bare rent memes, rent lort. Jamen, det bliver hårdt, ikke? Det gør det. Det er rent lort, så... streamen lever på låntid med FIFA. Det er jo ikke første de videoer, vi laver. Streamen lever på låntid med FIFA. Nu prøver vi lige at redde streamen i et par dage mere med Just Eat. Men det er jo ligesom Team of the Year pack-åbning. Det er jo kort indsprøjtning af lækkerhed. Det er selvfølgelig lækkert, at vi kan åbne nogle icon player picks for folk osv. Det er lækkert. Det giver noget mere content, også med icon packs osv. Det giver lækkerhed, så det skal vi i hvert fald fortsætte med. Men humøret i ProClubs var det som ligesom redde streamen. Humør i ProClubs, det er sådan, det er på bunden, ikke? Der er ikke ret meget hygge i ProClubs for tiden. Der er mange, der gerne vil være med, men jeg rammer ikke rigtig passionen i ProClubs. Det må jeg sige, det rammer ikke rigtig. Men ja, vi må se, hvad vi kan gøre.
Alternativet er jo også, at vi ikke streamer, men det er bare ikke så godt, jo. Vi skal jo fucking støde, jo. Vi skal jo fucking være her, man. Skal vi sidde og kigge ind i væggen? Er det sjovt, eller? Det er lort, ikke? Så det er sådan fanget i et dårligt ægteskab med FIFA, fordi der er ikke andet. Der er, hvad skal man have spille? Der er ikke rigtig andet, vel? Men Just Eat i fars kæft, husk det. Just Eat live spisning i fars skide kæft. Husk det, det kommer lige om lidt, ikke? Lige om lidt en halv time. Inden for en halv time, så sidder vi og connecter Just Eat, hygge, stream, og så rammer vi niveauet i en aften med en lille pro-klub, ikke? Og så må vi se, om vi fucking er der, ikke? Skal vi åndbande Axel, og vi åndbande ikke ham, der Magnus, der fandt sig alle åndbande i aften, så ham åndbander vi ikke, men så kan vi åndbande Axel, og så går ind og åndbande ham der Plebluie der også, ikke? Så er vi der, ikke? Hvis du har ikke en player pick og så videre, så vil bare gerne åbne det, sådan så vi kan hygge lidt i livet, ikke? Just Eat, stream lige om lidt, ikke? Hey.